Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave 7 ting, jeg laver, når jeg keder mig. Så lad os komme i gang. Den første ting, jeg laver, når jeg keder mig, det er, at jeg sover. Jeg kan godt lide at sove, og jeg sover også en del. Så det er helt klart en af de bedste ting, jeg laver. Så sødt lille jumbo og visselul, nu bliver skoven så dunkel. Nummer 2 ting, jeg laver, det er, at jeg spiller FIFA. Nogle gange går det godt, andre gange går det ikke særlig godt. Tredje ting, jeg laver, det er, at jeg spiser. Jeg spiser meget, men jeg spiser godt nok sundt. Jeg elsker mad, jeg elsker sund mad, især meloner, og især meget sådan frugt. Den fjerde ting, jeg laver, det er, at jeg ser tv. Jeg ser rigtig meget tv. Nogle gange falder jeg lidt i søvn, men jeg ser tv, og jeg kan godt lide det. Jeg ser mange sådan actionfilm og sådan noget. Så det er den fjerde ting, jeg laver, når jeg keder mig. Den femte ting er, at jeg streamer. Jeg streamer på nettet, jeg bruger nettet meget, jeg er på de sociale medier, jeg streamer film, jeg streamer serier, jeg streamer på YouTube, altså ser videoer på YouTube, jeg ser det hele. Det er nok noget af det sjoveste, jeg kan finde på, når jeg keder mig. Den sjette ting, jeg laver, når jeg keder mig, det er, at jeg træner rigtig meget. Som I nok kan se på mig, jeg er stærk, høj, maskulin, ung mand. Jeg træner rigtig meget. Jeg er rigtig stærk. Ja. Så lad os komme videre. Ting jeg laver, det er, at jeg er meget på mobilen. Jeg er rigtig meget på mobilen. Jeg bruger rigtig meget de sociale medier. Jeg kan godt lide at se på billeder, og jeg kan godt lide at skrive med folk der. Så det er den 7. og sidste ting jeg laver. Som I nok kan se, så har jeg vendt kappen anderledes her i de sidste 2 klip og det her klip. Men sådan er det. Det må vi bare lige tage med. Men i hvert fald, det var den her video for i dag. Det var de 7 ting, jeg laver, når jeg keder mig. Jeg håber, I kunne lide videoen. Det skulle være sådan en lille form for sketch. Sådan en sjov lille indslag. Så i hvert fald, jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne det, så smid et like, smid en kommentar. Del videoen og min kanal med jeres venner. Subscribe, hvis I ikke allerede er subscribet. Og så ses vi i næste video. Ciao.